Så er vi live. Ups. Så må vi se, der kommer nogen på. Vi fortæller dine følgere, at du har startet en live. Det var da dejligt. Hej Moffe. Og så fik jeg lige nogle hjerter. Og lige hilse. Jeg skal invitere, skulle jeg til at sige. Jeg skal hilse fra min mor. Jeg er i Aarhus. Hej Besti. Er lyd og lys fint nok? Fordi jeg kan godt få lidt mere lys på, hvis det skal være, tror jeg. Har vi ikke tændt den her? Jo. Sådan der. Og så prøver jeg lige. Jeg skal hilse mange gange igen. Tak. Så er du jealous med mig selv. Nå, så må vi se, om der kommer nogen på i dag, eller folk de simpelthen er gået i vinterferie mode. Hold nu mund, sommerferie mode. Nå, men jeg tænker, at vi skal lave sådan lidt noget vanddesign i dag. Så jeg har været ved at lege en lille smule, og så må jeg se, om det lykkes mig at lave det, jeg havde tænkt, jeg skulle lave. Nu må jeg se. Men det er i hvert fald de her farver, jeg lige tænker til at starte med, at jeg vil bruge. Så, men jeg tænker bare, at jeg går lige så stille i gang. Så må vi se, om der kommer flere med, eller om det ikke bare er os i dag. Det kan være, at du vil læse et kommentar, hvis der kommer nogen. Så. Men jeg starter med at bruge den her 374. Og jeg har forsøgt at tage nogle farver med i dag, som jeg ved, jeg har på hylderne. Sådan at jeg ikke sidder med noget, som ikke er hjemme. Kan vi se, at den jo zoomer lidt her. Dut. Så. Men jeg bruger min... jeg har selvfølgelig brugt mine tipper fra Ludel. Dem her. Skal jeg lige zoome lidt ud igen. Dut. Dem her. Flexible. Dem er jeg vældig glad for at bruge. Yes. Her igen, Muffy. De, ja, dem elsker jeg at bruge. Det kom jeg også på her. Ja. Så, men jeg starter med den her 374. Og jeg skal helt herop for
Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal sidde i forhold til skærmen. Og så jeg også kan se noget selv. Den er bare så flot, den her blå. Og den dækker faktisk ret godt, den her. Jeg har lige, vi har lige lavet en lille forstærkning på min mor. Her inden vi gik på. Vi havde faktisk snakket om at skulle lave hendes negle, men hun synes, at det blev for kedeligt for jer. Hej Camilla. Den er meget mere blå på skærmen, end den er i virkeligheden. Altså, den er sådan lidt mere turkis i virkeligheden. Så den kommer lige en tur i lampen. Det er, hvad du skal flytte den der pude helt. Altså, jeg bliver forvirret at kigge på den, fordi der er du ikke færdig endnu med neglen. Nå, kan du ikke lige tage den? Jeg fjerner lige puden her. Så. Jeg er så ræd for, at den falder på gulvet. Men vi starter lige med at komme farve på dem alle sammen. Ej, der er fnuller i dem her. Den er mums af den. Den er nemlig rigtig fin. Og specielt når man skal prøve at lave noget vanddesign. Du skal længere ind i billedet. Ja, sådan der. Det er ikke sådan, når man har sheriff på her ved siden af. Du skal længere ind i billedet. Okay, tak så. Det gør vi bare. Jeg tænker, hun både sidder og holder øje med min iPad og min telefon. Yep. Yep. Hej Johnny. Kigger du også lige med? Hvem siger du? Det er min bror, Nå. der lige hopper ind. Ej, det er så vildt. Jeg ved ikke, om det er på tipperne, de sidder, de der fnuller. Det er så godt. Mutti. Mutti. Det er det nemlig rigtigt. Ja, du holder øje med mig. Ja, hvis det havde med et muffin, så... Altså, hvis jeg begyndte at sidde og lave noget sådan... Hun synes, det er lidt svært, så begynder hun så at holde vejret. Så det er derfor nogle gange, når jeg er live, så var sådan... Muffe, husk at trække vejret. Det er det irriterende, det der fnullerværk. Kan du komme væk? Se, nu sidder det der. Ind i billedet. Ja, ja. Sådan. Og så skal den ind i lampen. Er der ikke en derinde? Nej. Jo.
Så kan du sætte den ind. Så har vi de to her klar. Så bruger jeg min... ja, det... Vi er bestilt til. På teltferie. Ja. Okay, jamen, god fornøjelse, vil jeg sige. Godt, det gør mig. Ej, så håber jeg, at det bliver noget godt vejr her, hvis man skal på teltferie. Så hvor skal I hen? Hvor skal I hen, spørger min mor. Hvor skal I på ferie hen? De kan bare tage på ferie uden mig. Det er sjovt at prøve noget andet. Ja, det er det da. Jeg vil da begynde at kigge på campingvogn. Men du kan da komme en tur op i vores. Ja, men jeg vil gerne, hvor der er strand og... Det er der også ikke så langt fra os. Der er både Vesterhav og Limfjord. Ja. Så tager jeg min 139 her. Så lægger jeg et tyndt lag på. Så pænt jævnt, tyndt lag. Jeg tror, det er kun 1 eller 2 overnatninger. Måske vi kører en tur til Lolland og irritere Bianca. Hun ved det bare ikke endnu. Ja, det bliver hun da bare glad for, tænker jeg. Er det hvorfor det skal jeg savne Fjellerup? En campingvogn. Ja. Tror jeg, det er så dyrt at campere. Ja, det er ikke billigt. Så det glemmer jeg nok bare. Det kan jeg også kunne tage på hoteltur. Så kan I se det? Eller er det simpelthen for... Ej, man kan godt ane det. Kan man ikke det? På skærmen. Nu gør den lige ind i lampen. Den får lige ind på lampen. Den får ind på lampen. Og så gør vi faktisk det samme med den her også. 50. 60, ja. Torben er stort barn, fordi han har fået lov til at... Det er et 6-personer, som 2 kabiner. Så der er plads til den gode madras. Nå. Det er stort, det så. Det er et luksustelt. Ja. Men jeg tænker også, en militærmand, han vil også gerne på teltferie. Jeg tror måske, at jeg lige skal have lidt mere topcoat. Og der bruger jeg så bare min Ultra Shine. Det var en mail. Nå ja, det er sgu da ikke min telefon. Og jeg starter egentlig bare sådan lidt rundt omkring, for at få de her lidt større bobler spredt lidt ud. Dut. Dut. Så det ligner vand. Og sådan lidt hister, sådan det ikke er helt jævnt. Og så kommer min musling også. Spændende. Vi er simpelthen hele tøseflokken her. Jeg tager en stol, du skal vende. Ej, lad lige være med det der, du. Vi har majonen med os, ja. Så. Sætter du den ind også? Okay. Og så tager vi den sidste også.
Hej Isabella, min guldpige. Så kan du næsten regne ud, hvem det er. Hej, Maffe. Det er den her, der klumper lidt. Det er ret billigt. Men det er jo 995. Sat ned for 1900. Og så er det temmelig godt at prøve noget helt andet, end det er vant til. Ja, det er nemlig rigtigt. Hej, Krutski. Det er Camilla. Hej, Camilla. Jeg kan ikke se, hvad hun mener med det. Slet ikke. Halløj, Nataline. Så har vi Annas mor med os. Hej. Det er Isabella. God aften. Vi sidder lige og laver vanddesign. God aften, de damer. Ja. God aften og velkommen til. Hej med dig. Hej, Isabella. Vi sidder inde ved min mor. Det er fordi, at jeg har været ude ved Moskov og ordne heste i dag. Ja. Spændende. Og så skal jeg lave negle herinde i morgen tidligt. Og så tænkte jeg lidt, at... Billigt billedet. Ja, undskyld. Godt. At så var det nemmere, at vi blev og sov herinde. Så kunne vi hygge lidt. Det er tiendevis. Ja, det er jo så lige det. Hvor meget vi... i hvert fald at gøre. Jeg ved ikke, mor. Og man kan godt se det. Kan man ikke det på billederne? Så kan vi lige have en bytter. Og en på hatten der. En på hatten. Og så tager jeg faktisk også lige min matte topcoat. Jeg så Jørgen der på. Er han alene hjemme? Ja. Ja. Hvor hyggeligt. Ja, det. Jeg sidder i hårsalon i Aalborg. Det lyder også lækkert. Ja. Ej, jeg vil også have ordnet mit hår. I kan bare tage sammen Hvad er næste det, gang. du skal lave? Nej, ikke sat hår på. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Men jeg vil ikke have de der flætninger. Nej, det tror jeg, de har hørt det godt. Så er du da blevet ret vindblæst og våd i dag, Emil. Nej, fordi vi stod indenfor. Så jeg tror faktisk slet ikke, det regnede, mens jeg var derude, fordi det var i formiddag. Gjorde det? Ja, Nå, det regnede 2 gange. Nå, okay. Hvad vil du så have, spørger hun om. Jamen, jeg vil gerne have, altså hvor man laver, altså fletter mit hår i bunden. Altså ligesom sådan nogle, ja, Mamma. hvad hedder sådan noget? Fletter det helt, og så, det ligner sådan en hækkelnål, de bruger til at sætte det fast med. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Fordi så man ikke kan se de der, jeg kan ikke lide de der flætninger. Skriver Camilla. Men jeg har ikke rigtig lige set nogen steder i Danmark. Jeg har set en masse englænder eller sådan noget, der laver det. Det ser mega godt ud. Også fordi, at det skal ikke være alt for langt. Skal vi helt ned Giver til du pas lampen, mor? Jamen, den er jo ikke færdig. Nej, men dem her, de skal der ind. Altså, det er ikke til at have en lampepasser i dag. Hvor står Det er den? okay, mormor. Hvor står den, der er inde? Jeg kan jo ikke se det derfra. Ja. Den står helt der. Jeg ved ikke, hvad du gør uden mig. Nå. Væltede den? Hvad står der, mormor? Min frisør laver det, skriver hende. Ja. Okay. Spændende. Kan du tage den ud, der er færdig så? Så. Nu gav jeg den lige en gang top. Hvad hedder det? Matte topcoat.
Det er også en i Hørning, der laver det. Hun er på TikTok, mener jeg. Jamen, jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve det. Men jeg ved ikke, om min hovedbund er sådan lidt sart i det, så jeg ved skisme ikke rigtigt, om det bliver for tungt. Ja. Det er dit hoved falder af. Mit hoved falder af. Ja, mit hoved det falder helt klart af, Isabella. Mm-hmm. Men hvad kalder hun det? Kroket. Hej Helena. Kroket. Kroket. Raket. Okay, et eller andet. Korset. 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 Det var nu det, der vi har forbindelse med mig. Jeg har ikke tid. Altså, jeg beklager meget, at jeg har hele familien med herinde i dag. Du mener, du er herinde? Isabella, nu skubber du. Vi bruger så den her til at lave det næste. Så må vi se, om jeg kan finde ud af at lave det. Jeg havde tænkt, jeg ville lave. Det er ikke sikkert. Crochet. Er det sådan, man udtaler det så? Ja, det tror jeg. Okay. Crochet. Det er så hyggeligt. Nå, det er jo godt. Det er godt, du synes, det må fedt. Er det hyggeligt? Okay. Jo. Er du sikker på det, mor? Ja. Mm-hmm. Hæklet kroket for resten med det her hår er vi nødt Til at til lave afrikan time på torsdag. Jamen det... Ej, det glæder jeg mig da til at se. Men Ja. det er jeg klar på. Hun kommer på torsdag. Hvor du ikke er hjemme. Ej, hun har taget Anna med jo. Ja, men du er jo ikke hjemme. Du vil jo ikke være hjemme med mig. Jeg kan ikke gå for, at jeg skal hjem til far. Det skal da ikke torsdag. Nå nej. Se. Kan du da ikke slå lyden for den der... lille Jeg dut? har sgu lige til at spørge, faktisk. Og så... det gør jeg jo godt, Hanne. Hvad gør hun nu? Det vil jeg da ikke sige. De er nysgerrige. Nej, det er helt ikke rigtigt. Hvad? Det er bare Camilla og de lidt snakker sammen. Vi tager lige min pro-liner. Hvad for noget? Jeg skal bare passe på bordet. Bordet. Ja. Velkommen til neglefilen. Vi sidder lige og prøver på at lave noget vanddesign her. Det er da en banegård næste station er. Ja, det er tæt på. Ja, det er meget hyggeligt. Fordi nogle gange, så kan man altså også godt blive sådan helt, når man skal sidde der og snakke med sig selv. Det kan faktisk nogle gange godt blive sådan lidt... Det er nu, der kommer med ham. Ja, det ved jeg. Jeg er inde i billedet. Ikke nok, åbenbart. Nej, synes jeg. Nej, jeg får ballade, mormor. Så må vi se, om jeg kan finde ud af at lave det her. Ja, det er sådan. Min mors overbo har en lille baby. Og den her baby spiller de ret tit klaver for os. Noget, så nogle gange så sidder vi og synger børnesange hernede. Ej, prøv lige at se. Det bliver da meget godt. Ja. Det kan da godt lide en søs Jørgen, kan det ikke det? Jo da. Det er flot.
Så I to. Er der nogen, der har det sjovt her, kan I høre i baggrunden, ikke? Nå, Isabella, skal du så til X-Factor sammen med far, eller hvad var det? Nej, jeg går ud med det samme, hvis han også skal synge. Kommer vi ikke engang igennem audition. Og gør jeg det selv? Men det var da også, der skulle med mormors kolonihavehus. Jo, da elsker at lave søstjerner. Elsker, de hygger sig. Godt. De kan godt lide moffe. Det skal ikke være så kedeligt det hele. Nej. Det er der faktisk nogen, der godt kan lide os, mor. Okay, ligesom om jeg ikke kan lide jer. Synes du ser ud som? Som om jeg ikke kan lide jer. Ja, så lige når Og vi stakkels går i tro fjern. mennesker. At I lige før det er mere synd for mig, jeg skal være herinde hele til i morgen. Med de der 2 tosser. Ja, sagde en lille grøn frø i dag. M.A. sagde en lille grøn frø. Hvad betyder det? Camilla, hvad er du gang i? Nej, det er ikke sådan, det siger. Slæb min ben i. Ind i billedet. Er jeg ikke inde i billedet? Nej. Undskyld. Nej. Det er i orden, chef. Og hvis der er nogen på, som ikke rigtig kender vores produkter, Duogel, og har lyst til at skal en tur til Sjælland her den 5. 6. september, så er vi på messe, Ind i billedet. som er Og åben så for alle. synger du den. Ja, sagde en lille grøn frø. Kender du sangen? Det er en god børnesang. Er der en derinde? Ja, Nå, jeg kan ikke nå den, den står sådan der. det er ikke det banket på. Jeg står herude og banker på. Ej, nu stopper I to simpelthen, altså. Kender tørserne. Ja, Ja, det er dejligt. Ja, Jo. som oldemor sagde, det gør ikke ondt. Jo, hvis vi griner for meget, kan det nok også. Ja, og man kan både få det i maven og i kæberen. Og... Okay, jeg synes ellers aldrig, jeg plejer at kan lave søstjerner, men det kan jeg så godt i dag. Jeg er inde i billedet. nej, du var ikke. Du var helt dernede i enden. Helt Det er nede i bunden. Du. Helt for neden. Helt for en. Så. Ind to the lamp. To the lamp. Kan du godt? Den her, tænker jeg. Hvad? Man kan ikke se. Du kan da se på den der skærm. Jamen, jeg kigger på den der, fordi så er de jo ikke færdige endnu. Det føles jo ikke ad. Føles den ikke ad? Nej. Jeg tager lige en lille smule. Hvad hedder det? Du vil synge en lille grønne frø. Yes. Jeg kan ikke melodien. Ej, prøv.
prutter du? Nej, jeg gør det ikke. Vi kan Marie Hønen. Ja. Den holder lige på parkeringspladsen. Ja, de har opkaldt min nye bil. Vores nye bil for Maria Hønen. Fordi den har pletter. Men det er altså ikke sorte pletter. Skal vi ikke få dem sort? Det kan blive. Okay. Jeg tager lige en lille smule gel paint. Hold op, du koldt fingre i spil. Ah, ja. Dejligt. Ja. Jeg ved ikke noget videre. Så Mutti har glæde af tipperne dobbelt så meget. Ja. Det kan man vel godt sige. Jeg forstår. De forstod ikke, hvad du sagde, hvad du skriver, Camilla. Kører den godt så, Emil? Ja, det synes jeg, den gør. Men det er jo ikke som Torranden. Så maler vi den bare så. maler vi dem der sorte hjemme. Det gør vi bare. Det gør vi. Du kommer bare. Husk Så nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at lave. Husk at tage sort maling med. Nu tror de kan sidde og viske. Nå, I må hygge jer. Jeg er snart færdig her. Vi har også været i gang siden kl. 10. Det er lang tid at sidde. Jeg glæder mig til at se det på torsdag. Initiativerne 2 gange både live og med forsinkelsen. Nå! Jeg har fundet ud. Fordi hun ser tiverne 2 gange både live og forsinkelsen. Nå, på den, ja. På den fastsong. Ja. Ind i billedet. Ja, inde i billedet. Nej, du var ikke. Undskyld. Undskyld, mor. Okay, så. Og så spil skal vi have en is. Jeg tror ikke, vi må sidde. Kan man godt... kan det godt ligne sneglehus? Ja. Det er kong Gylie. Ja. Det tror jeg ikke, vi må spise her. Det tror jeg ikke, vi må spise her. Nej, så godt var ikke så. Så må hun bare være for sig selv. De er simpelthen nogle frygtelige nogen, der sidder sammen med de to. Hvad snakker du om? Det kender vi da ikke noget til. I kan godt se, altså, og skal sidde sammen en hel aften med de her to fnisehoveder der, det... Min chef var forresten så sød at sige, ja til uges ferie mere, så jeg har fået 3 uger alligevel. Ej, hvor er du heldig. Så kan du komme op til os, når jeg er hjemme. Ikke, mor? Det kan være, hun kommer og skal til eksamen. Er jeg hjemme? Du skal ikke være der, hvis hun skal til eksamen. Jeg skal nok heller ikke være sammen med dig Det er da super. derhjemme. Nej, det er nok en dårlig idé. Så kan vi... Det er fint. Er det fint? Camilla. Tak. Du kan ikke gøre det ordentligt. Den gik ud. Det er da bare fordi... Godt, mamma. Og skal vi ikke gå ind for en is? Ja, Det tror jeg var en god idé. det var da lidt. Det, jeg håbede.
at jeg var hjemme. Ja. Nej, hun skal til eksamen. Nu blev hun helt skuffet. Hallo, gider I lige lukke døren efter jer? Ej. De der 2 fnisehoveder, de er frygtelige at være sammen med. Og så kan man jo bare stadigvæk høre dem. Altså, jeg kunne også godt tænke mig at lave sådan en vandgobbel, men det tror jeg altså ikke, jeg kan finde ud af, for at være helt ærlig. Ja, nej, men de er forfærdelige, de 2. Simpelthen. Men det er dejligt, de har det godt sammen. Det havde jeg også med min mormor. Elskede at være hjemme med min mormor alene. Den her, den tror jeg faktisk lige er nødt til at tørre væk. Fordi at den... Ja, se, så blev der helt stille herinde, fordi de gik ud. Så skal jeg jo sidde og snakke med mig selv igen. Har lavet opbygning på mig selv. Skal nok lige få taget billeder af mig selv. Ja, god idé. Det er jeg spændt på. Ja, sådan havde jeg... Ja, det også med min mormor. Det var så hyggeligt. Ja. Nogle gange kunne det godt være lidt udfordrende, fordi min mormor, hun var jo døv. Men jo, men jeg elskede at være hjemme ved hende. Det var egentlig ikke, fordi vi sad jo ikke sådan og snakkede helt vildt og sådan noget, men fordi det gjorde hun jo ikke sådan rigtigt, men det var bare alligevel hyggeligt. Og hun elskede simpelthen franske kartofler. Det var så sjovt. Og hun havde også lidt en sød tand, så det var vældig hyggeligt. Ja. Vi prøvede også at lære min mormor at spille nogle spil, men det var ikke lige sådan helt. Nå, den er faktisk god at lave. Jeg tager den lige ud. Det er ikke den, hvad hedder det, gel paint, jeg plejer at bruge. Jeg har en gammel en med i dag, så det er sådan lige en skuffe. Hvordan kan man snyde pool? Det er sjovt at spille pool. Det går nok længe siden, jeg har prøvet det. Nå, jeg tager lige min gel polish, for jeg lige vil lave sådan nogle prikker. Nu skal jeg så se, om jeg kan få de andre ud af lampen igen, fordi at nu har jeg jo ikke min hjælper.
se det. Skal vi lige. Ryger den her lige en dut. Den her, den får også lige nogle prikker. Det er jo egentlig også bare sådan meget, meget nemt og simpelt sommerdesign. Det er jo ikke... Hun fik fyren til at kigge væk, så stødede hun 2 gange. Så hun... Nå, ej, Linnea, din bandit. Så. Upti. Kan jeg lige have den her ind i lampen. Så skal jeg egentlig bare have en topcoat på. Okay, en tømmer. Ja, det kan vi godt bruge i familien. En tømmer. En tømmer og en murer. Det og en elektriker. Så kører man. Ja. Eller en, der kører bare en af de ene, så. Det kunne være fedt. Eller en dyrlæge for den sags skyld. Det er altid lidt billigere at skal. Ej. Bare hun har det godt, så er det i hvert fald hovedsagen. Altså, jeg ved ikke, hvor godt I kan se effekten på billedet her. Under neden med det der vandhalløj. Men jeg synes, at det giver en ret god effekt. Nu giver jeg lige topcoat på dem alle sammen. Fordi nu har jeg jo brugt gel polish. Ja, jeg kunne selvfølgelig også bare komme topcoat på det, jeg har malet. Og så have en mat baggrund på den her. Det tror jeg, vi skal prøve. Jeg tænker godt, at jeg kan genskabe lige det her med så skal jeg. Og jeg har heller ikke en til at skille mig ud, når jeg er ude af billedet her. Så det beklager jeg, hvis jeg kommer ud af billedet. Jeg er godt nok spændt på at skal lave afrikaner-design. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har prøvet før. Men hun er jo afrikaner.
hvis jeg nu havde brugt vores egen, min normale, paint gel, så havde jeg ikke behøvet at komme topcoat på. Men det er jeg nødt til på den her. Nå nej, jeg brugte jo faktisk min gel, det var jo faktisk gelpolisen, jeg brugte her. Malene. Deler lige en profil. Han er skide dygtig til at lave. Skal jeg passe på her? Det sidder lidt akavet i forhold til lampen her. Hvad står der? Jeg deler lige en profil. Han er skide dygtig og laver en del inden for den genre. Okay. Spændende. Nå, men jeg ved ikke, om I kan, hvor godt I kan se det der ligesom vand, der er bagved. Det er sådan rimelig okay tydeligt, når man sidder med den her i hvert fald. Men hvordan det lige ser ud på billedet, er jeg lidt i tvivl om, hvor meget I kan se. Jeg kunne måske også have valgt den rigtige hvide, så havde det måske været mere tydeligt. Det kunne jeg også. Undskyld, min hals den snakker. Det kunne jeg også lige prøve at se, om jeg kan nå at lave. Jeg vil godt lige nå at lave en enkelt, bare lige for at se, om det er bedre med helt hvid. I stedet for den her lidt, tak. Men jeg kan faktisk godt lide den i den matte. I den matte udgave. Den giver lige lidt ekstra, synes jeg. Men nu kan jeg jo også rigtig godt lide mat. Så jeg skynder mig lige hurtigt at lave en ekstra tip. Nu skal den jo heldigvis ikke have 2 gange farve, når den dækker, som den gør. Så jeg heller ikke tager for meget af jeres tid. Hej Heidi. Så tager jeg min helt hvide den her gang og prøver at lave det her. Det er lidt tydeligt at se på den matte end på den blanke. Kan I se det? Jeg er nødt til sådan lige at dreje den lidt, for at kan se det på den blanke. Eller er det bare mig? Jeg synes, det virker lidt mere tydeligt på den der er mat. I love it. Elsker også mat. Man kan godt se det. Og jeg glæder mig til at få mine handsker. De klister helt fast. Så tager jeg lige min Ultra Shine top. Hej Rikke. Velkommen til. Vi laver vanddesign. Og jeg var virkelig, lige inden jeg gik på, jeg var helt fuldstændig, hvad skal jeg lave? Jeg kunne simpelthen ikke lige få havde nogle idéer, men jeg synes ikke alligevel, så havde jeg set nogen, der lavede noget i dag med sådan en børste, men det var sådan en med hår på.
Så jeg skulle lige prøve det af. Men nu var det sådan en gummibørste. Men det blev alligevel en lille smule fedt. Men det blev ikke helt som det, jeg gerne ville. Så det opgav jeg lige lidt, fordi jeg ikke havde... Det var, jeg ikke lige havde en børste. Det var min mors. Ej, se det der utroligt, alle de der fnuller. Jeg har i min gælbollis. Tabline. Jeg har selvfølgelig også en striktrøje på. Det kan være det derfor. Det skal jo egentlig bare være sådan et rimelig tyndt lag. Nu prøver jeg lige at se, om den bliver for voldsom, den her. Ja, sådan, jeg skal lige have lukket mine, ellers så prøver vi. Om det virker, det her. Eller om den simpelthen bliver for hvid, fordi den er så pigmenteret, den her hvide. Og jeg dutter sådan. Ikke i systematisk, eller ja, noget i den stil. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Bare sådan tilfældigt. Så jeg får lidt store og lidt små dutter. Du vil lige have lidt mere topcoat. Fordi at jeg gider ikke have for mange tykke streger imellem. Det skal jo lige vand. Så vi prøver lige. Dut. Og ja, man skal selvfølgelig ikke hærde ind imellem. Nu kommer den hvide og dem her på. Det er jo en våd hvid. Se, det kan altså også noget. Så man kan godt bruge vores helt hvide. Den blå bliver ikke helt så tydelig, men den bliver... Det bliver faktisk også fint, synes jeg faktisk. Det er et havvand med skum i blæsevejr. Ja, det kunne man godt kalde det. Det kunne man godt kalde det. Så skal den lige i lampen, og så tænker jeg, at vi skal lige have Hej Glitter Station. Velkommen til. Og igen så bruger jeg lige den her til at lave mine søstjern. Jeg skal lige en søstjern på. Vi kan ikke have en uden søstjern, vel? Og det er også et nemt design til en, der skal på ferie eller et eller andet. Nå, jeg kommer lige min matte topcoat på. Så får den lige
1 minut i lampen. Så. Har I ellers nyt det sådan halvblæsende regn, sol, skins, vejr-agtigt. Eller hvad man nu kan kalde det, der har været i dag. Det har været sådan meget, meget forskelligt. Minut eller time for time, han har sagt. Så ja. Men jeg stod inde hele formiddagen, så jeg opdagede ikke rigtig lige, det regnede. Men der var der godt nok nogle af hestene, der var lidt våde, når jeg sådan lige tænker over det. Så. Jeg tør den lige over. Det er ikke fordi det er nødvendigt, men det kan jeg godt lide. Lige at den lige får et lille aftøjning. Det er måske lige før man skulle lave sådan en der smiler. Sådan. Ellers så får den lige en vind. Den får lige en vind. Den får lige en vind, den her. Den lille søstjerne. Så. Jeg havde ikke noget i lampen. Det var det. Så. Du er ind med dig. Her har det regnet en del. Jeg havde hele regnsættet på. I går, da jeg cyklede på arbejde. Og ja. Det var også, det har altså også været lidt vildt her. Altså, jeg tænkte, at det var godt, der kom lidt regn med en. Altså, come on. Det har været sådan helt efterårsagtigt. Det synes jeg er lige tidligt nok. Hvis det var den sommer. Så jeg håber da, at det bliver noget bedre vejr nu her. Jeg havde også en kunde i går, som de var også i sommerhus. De ville også gerne have, at det blev lidt mere, at det blev lidt bedre vejr. Så det er altså lidt federe at være i sommerhus. Det kunne jeg sådan set godt følge dem i. Så. Nej, det behøver det ikke blive. Det bliver der heller ikke over os. Det er det godt at bo lidt vist på. Nå, ja, lad os nu se. Jeg synes, de har sagt det mange gange. Men når man bor i Vestjylland, så bliver det ikke helt så varmt. Heldigvis for det. Nu rendte det lidt udenfor her. Nu gider jeg ikke at tage det ud af flasken. Så jeg tager bare direkte fra flasken.
ind med dig. Slut. Ja, men det må også godt blive godt vejr igen. Men ikke alt for varmt. Fordi så har vi alle de der trælse clay, der bider. Gør frygteligt ud. Så. Nu er jeg altså nødt til at tage den her af, fordi mine hænder den er ved, de er ved at gå helt berserk. Men så kan I også lige se den her. Ej, jeg er så vild med den. Det er vores liquid. Builder liquid. Er den ikke bare mega sej? Elsker den. Skal jeg ordne haven i weekenden? Læs Torben Synes. Så tror jeg har et neglerum, der skal ordnes. Ja, det ser du ikke, han hopper der bare i sving. Nu er vi heldigvis færdige i Allingåbro. Eller det vil sige, vi har lige en bil, vi skal hente, men den bliver hentet her en af dagene. Så. Men ellers er vi faktisk færdige i Allingåbro. Det er mega fedt. Nå, vi skal vel lige have dem lidt længere ind i billedet. Op til. Så. Ja, de er nemlig nemme at bruge. Sådan, de er sådan sommer, uden at være helt vildt og voldsomt og sådan noget. Og man kan jo bruge. Du kan også lave en lyserød. Man kan også lave en lyserød. Søstjerne eller whatever. Så ja, man kan bruge det på mange måder. Man kunne også have lavet vandet lyserødt. Altså, ja. Men man kan altså godt bruge den hvide til kan se, at Laura lige er gået live. Nå for søren. Jamen, så må vi da ind og kigge hendes. Jeg vil også bare sige tak for i aften. Tak fordi I stod med. Det var hyggeligt. Hej Isabella. Ja, tak for opbakningen. Så jeg tænker ikke, at der er nogen spørgsmål eller noget. Eller så kan I jo bare skrive. Eller så ses vi. Hej hej.